Den 13. oktober 1998 fløj 6 danske F-16 kampfly og 115 mand fra flyvestation Skrydstrup til den italienske flybase Grazzanise som en del af Operation Allied Force. Den 24. marts 1999 indledte NATO sine luftoperationer mod serbiske stillinger i Kosovo. Og i april øgede Danmark bidraget, så der i alt deltog 9 danske F-16 kampfly. Under størstedelen af operationen blev de danske fly benyttet til luftforsvar og eskorte. Men i sidste fase af operationen deltog den danske eskadrille i et antal offensive operationer mod blandt andet radarinstallationer, brændstofdepoter og jugoslaviske kommandocentre i Kosovo. Operation Allied Force var første gang, hvor danske piloter deltog i krigshandlinger. Og det var et godt eksempel på flyvevåbnets fremtidige opgaver. Den indsats har til fulde demonstreret flyvevåbnets evne til at leve op til de stillede forventninger under den nye verdensorden. Med det nye sikkerhedspolitiske billede ændrede flyvevåbnet i sit 50. 20. jubilæumsår fokus fra det hjemlige luftforsvar til internationale operationer. Hans kongelige højhed, kronprins Frederik, var æresgæst, da 50-års jubilæet blev fejret den 1. oktober år 2000. Flyveruniformen og officerstriberne havde kronprinsen gjort sig fortjent til et par uger før ved at gennemføre en lynuddannelse som pilot på flyverskolen i Karup. Mens festdeltagerne blev fløjet til Karup i en Hercules-transportmaskine, så tog kronprinsen turen ved styrepinden i et T-17-træningsfly. Ved afsløringen af mindestenen i Viborg, så tænktes der først og fremmest på de 165 flyvere, der var omkommet i tjenesten. Men for festdeltagerne, så fyldte tankerne om fremtiden endnu mere. Danmark havde stadig jordpersonel og 3 kampfly udstationeret i Grazzanise, og det netop indgåede forsvarsforlig greb voldsomt ind i flyvevåbnets organisation. Det 4-årige forlig indeholdt både lukninger af flyvestationer og eskadriller, samt flytninger, samling af enheder og andre rationaliseringstiltag. Et forlig, som betød store personlige omvæltninger for det meste af personalet. Et Gulfstream 3 fly letter fra Søndre Strømfjord i Grønland. Luftgruppe Vest og Fiskeriinspektion i Nordatlanten var blandt de nationale opgaver, som det aldrende G3-fly varetog. Men med indkøb af 3 nye Challenger 604 fly, så foretog flyvevåbnet en langsom udfasning af G3 i årene frem til 2004. Challenger skulle dog testes til de specielle opgaver i Arktis. Blandt andet skulle Materielkommandoen sikre sig, at de nye fly kunne lande på Danmarks nordligste bebyggelse, flyvepladsen Station Nord. Jeg sætter flyet forholdsvis tidligt, og jeg begynder at bruge bremserne ikke så voldsomt, fordi jeg vil helst ikke have, at flyet det synker for dybt ned, hvis bremserne tager for hårdt fat. Men så bruger jeg motorbremserne, og det vil sige, at jeg vender luftstrømmen i motorerne og får dem til at assistere med nedbremsningen. Det gjorde jeg så standard til 60 knop med max reversering. Det betød så, at der rejste sig en meget, meget voldsom støvsky op omkring flyet, og den grus, som lå på banen, blev faktisk suget helt op i motorerne. De kunne sagtens have skadet motoren, men det viser, at der var ikke nogen skade sket. Det var det ikke. Også F-16 kampflyene undergik teknologiske moderniseringer og fik ny og bedre udrustning. Blandt andet denne Lantern-pod, der gjorde det muligt for F-16 at deltage i skarpe internationale missioner sammen med fly fra de øvrige NATO-lande. Og det blev der alvorligt brug for efter terrorangrebet den 11. september 2001 mod World Trade Center i New York. Flyvevåbnets bidrag til krigen mod terror begyndte med udstationering af en sikringsstyrke, et losse-lastehold og Hercules transportfly til Manasbasen i Kirgisistan. Missionen gik ud på at løfte soldater og materiel til og fra Afghanistan. I oktober 2002 afløste 6 F-16 kampfly transportbidraget. I et helt år gennemførte kampflyene 743 missioner i luftrummet over Afghanistan, fordelt på 4.350 flyvetimer.
En af missionerne endte her i et minefelt på den amerikanske Bagram-base nord for Kabul. Piloten lod sig skyde ud af flyet på landingsbanen, hvorefter flyet fortsatte ind i minefeltet. Kampflyene vendte hjem fra Manas til flyvestation Skrydstrup den 1. oktober 2003. Og det samme gjorde sikkerhedsstyrken. Tidsnok til at se den gamle Hercules C-130H drage på allersidste juledrop fra flyvestation Værløse. Mens juleforsyningerne dalede ned til Sirius-patruljen på Mestersvig og Daneborg, ja, så var transporteskadrillen i fuld gang med at pakke og forberede flytningen til Aalborg. Flytningen af transporteskadrillen og lukningen af Værløse var vemodigt for mange. Eskadrille 721 flytter fra Værløse til Aalborg. Skal vi have alle maskinerne op igen? Jeg har været i 40 år. Vi flytter hele eskadrille 721 til Aalborg med alle de fly, der kan flyve. Ej, det er vemodigt. Man kommer til at knive en tåre. Skæringsdatoen 1. april 2004 blev dog også markeret på festlig vis. I transporteskadrillens nye hovedkvarter var der fest. Ganske vist så skulle flyvestation Aalborg sige farvel til F-16, som samledes på Skrydstrup, men med ankomsten af Hercules, Challenger og T-17, ja, så var der kommet nyt liv på stationen. 2 spritnye hangarer var opført til eskadrille 721, og som noget ekstra glædeligt, ja, så ankom den første af 4 nye Hercules på selve flyttedagen. På fabrikken i Atlanta havde testpiloter og teknikere puklet med at blive færdige, mens loadmaster og øvrige besætninger havde siddet på omskolingsbænkene til den nye J-model. Selvom wingstrukturen nu var ved at udmønte sig med Air Transport Wing i Aalborg og Fighter Wing i Skrydstrup, så var det dog en blandet flok soldater fra alle flyvestationer i flyvevåbnet, der blev sendt til Šiauliai i Litauen. De 3 baltiske lande var på flyttedagen blevet fuldgyldige medlemmer af NATO, men havde intet reelt flyvevåben. Når vi taler om suverænitetshævdelse af et NATO-land i fredstid, det er jo ikke noget, vi er vant til at gøre. Det er nok første gang, vi i det hele taget gør det, i hvert fald med flyvevåbenstyrker. Danmarks hjælp fortsatte med 5 F-16 kampfly til Air Policing fra den 1. juli. You can have a look to the rooms dedicated for. Ikke krig i, så det tyder på at blive meget spændende. Den nye J-model og Air Transport Wing Aalborg plantede sig for alvor i danskernes bevidsthed i de sidste dage af 2004. En voldsom tsunami sendte sine dødbringende vandmasser ind over Sumatra, Thailand og Sri Lanka. I al hast pakkede loadmaster vandrensningsanlæg og fløj mod Indonesien. Og kig på mig, kun på mig. Planen var derefter at flyve til Bangkok efter de mange danske dødsoffer, men sådan gik det ikke helt. Der var ikke nogen, der var klar til at tage hjem, så vi fortsatte til Malaysia. Og der har vi så fløjet nødhjælp for FN. Vi har fløjet under FN callsign, FN charter. Alt, hvad der kan komme ind i Hercules, og alt kan komme ind i en Hercules. Fordi at flyet er et af vores nyeste fly, og et af de flyskrog, som har fløjet færre timer. Og da skaderne ikke havde et større omfang, end at vi kunne renovere det, så har vi så valgt at gøre det. Efter hundredvis af arbejdstimer, så blev det forulykkede F-16-fly fra Bagram-basen som nyt igen. Arbejdet skete her på hovedværkstedet i Aalborg. Vi er i 25-året for ankomsten af den første danske F-16, og jubilæet blev markeret af selveste forsvarsministeren. Venstremanden Søren Gade kunne begejstret fortælle om bagsædeturen til den fremmødte presse. Og så prøvede vi et par angreb og så nogle flere rullinger. Så det var en oplevelse, det var det virkelig. Får man respekt for de piloter? Ja, meget, altså når vi trækker 6G, ikke, hvor jeg sidder sådan og har nok at gøre med at holde øje med et punkt, så sidder de og snakker i radio og passer maskinkanonen, og i øvrigt ved, hvor vi er henne. Så man kan sige, at det ikke er uden grund, at det er folk af den rette støbning, som vi bliver kaldt. Søren Gade havde forinden sat sit præg på det nye forsvarsforlig, som yderligere strømlinede flyvevåbnet og inkasserede den såkaldte fredsdividende. Igen kostede det især arbejdspladser på Sjælland. Flyver Materielkommandoen blev slået sammen med de øvrige materielkommandoer, og værkstederne lukkede i Værløse. Det jordbaserede luftforsvar i daglig tale, kaldet Hawk, havde ikke længere nogen sandsynlige fjender at rette missilerne imod og blev i rask fart udfaset. Flyvestation Skalstrup overgik til sundhedstjenesten.
Flyvertaktisk Kommando kunne fejre 50-års fødselsdag på flyvestation Karup, hvor 5 af flyvevåbnets 8 wings enten var etableret eller var godt på vej. Helikopter Wing Karup samlede forsvarets helikoptertyper. Fennik og Kajus indgik i eskadrille 724 og kom fra hærens flyvetjeneste på flyvestation Vandel. Kajus blev dog hurtigt udfaset. Redningseskadrille 722 kom med sine S-61 Sikorsky fra den nedlagte Værløse. Og endelig så flyttede Søværnets helikoptertjeneste ind med sine Sea Lynx. Tag strøm, boss! Ja. Takket være en lys idé behøvede de mobile radarer fra Hawk ikke at blive skrottet. I Kabuls internationale lufthavn ville et radarbillede forbedre sikkerheden og kapaciteten væsentligt. Daris blev udsendt som en del af et dansk Hercules-bidrag og kom ikke med hjem igen. Indsatsen kom til at vare i 5 år, og det vigtige arbejde på Kaja gav stor erfaring med international indsats for det nye Air Control Wing. De første af 14 nye redningshelikoptere og transporthelikoptere af EH-101-typen landede fra Augusta Western-fabrikken i England og fortsatte med at give hovedbrug. En forsinkelse af leveringen havde ødelagt uddannelsesplaner og forsinket udfasningen af S-61. Bedre gik det med den 4. nye Hercules, som her lander på stranden i Vestjylland. Der skulle snart blive brug for både den forøgede længde og evnerne til at lande i den afghanske ørken. Et dansk Hercules-fly er landet i Camp Bastion. Sommeren 2006 indsatte hæren danske kampsoldater i Afghanistans sydlige Helmand-provins, og siden bidrog flyvevåbnet med 1 eller 2 transportfly, så materiel og soldater kunne komme helt ud til fronten. Flyvevåbnets transportbidrag koncentrerer sig om de 4 perioder af året, hvor ISAF-styrken enten roterer eller tager på liv. Det er en ufattelig stor hjælp. I øjeblikket flyver vi, så vidt vi kan nå det, 3 flyvninger om dagen, hvor vi tager 1 container på hver. Så uden den, så kunne jeg ikke klare det. Vi bruger vores selvforsvarsudstyr og prøver på at komme så højt over pladsen så hurtigt som muligt og anflyve så stejlt som muligt, så vi er væk fra risikoområderne omkring her. Og så gør man jo det, at man patruljerer området intensivt. Flyvevåbnets transportbidrag koncentrerer sig om de 4 perioder af året, hvor ISAF-styrken enten roterer eller tager på liv. Jøtter-besætningen var ikke de eneste flyvere i Kandahar. Combat Support Wing leverede gennem flere år en solid indsats. Sheriffen på den store amerikansk ledede base var dansker, og udover MP'er så sad der danskere i tårnet på flysikkerhedssektionen, og det var flyvevåbnets hundepatrulje, som sikrede den indre perimeter. Nice to see you. How is your life? Thank you, good. I Camp Shorebak indledte flyvevåbnets mentorteam fra Combat Support Wing rådgivning af afghanske soldater. Missionen kører endnu. Og helt fremme ved fronten i Helmands grønne zone støttede observationshelikoptere de danske patruljer. En opgave, som eskadrille 724 også havde leveret til danske styrker i Irak. I 2007 kunne Rigshospitalet indvie sin Helo-platform højt over Københavns tage. I de første år landede både S-61 Sikorsky og EH-101 Merlin på Riget. Men indfasningen af EH-101 gik fremad. Først med overtagelse af SAR-redningsvagten på Skrydstrup i 2007, og med en endelig udfasning af de gamle Sikorsky-helikoptere den 16. juni 2010. Og når vi nu er ved helikoptere og internationale missioner, Søværnets kamp mod pirater fik vigtig støtte fra en bevæbnet Lynx. En indsats, som gav ekstra hårdt arbejde her på værkstedet i Karup. I efteråret 2009 overtog Danmark logistikopgaven for den store FN-styrke i Libanon. Det var flyvevåbnet, der opstillede det første hold til UNIFIL.
Den største opgave gik ud på at rotere de mere end 10.000 soldater fra hele verden mellem baserne og lufthavnen i Beirut. Danmark skal have nye kampfly til erstatning for de aldrende F-16. Konkurrencen står mellem Saabs Gripen, Boeings F-18 Super Hornet og Lockheed Martins Joint Strike Fighter. Af politiske og økonomiske grunde er den endelige beslutning trukket ud. I stedet er antallet af operative F-16 kampfly skåret ned til 30. Det betyder, at F-16 kan være fuldt funktionsdygtige frem til år 2018. At fighterne stadig er den mest imponerende flyver i forsvaret, det fik 150.000 tilskuere bekræftet i Skrydstrup i juni 2010. Trods sparetider kunne flyvevåbnet starte fejringen af 60-års jubilæet med det hidtil bedst besøgte airshow.